party sauce. Go horse, go horse, liquid in the party sauce. Go horse, liquid in the party sauce. Go horse, liquid. Start optagelsen. Pausen. Ej, ja. Hej og velkommen til noget mere Dragon Escape. Vi starter nu, og vi har ikke mere tid. Fuck that shit. Prøv at se, hvor dårlig jeg er. Fuck, jeg fejler. Nå, ja, jeg fejler for vildt. Ej, læg lidt inden mig for så. Jeg kommer til at lægge på sidste pladsen. Jeg kom til at fail. Klatre bare ned under. Det er da også meget prot. Nu ved du, hvorfor jeg var så lang tid om det. Der var en TNT. Nej, min mus frakoblet. Shit. Ja, hans mus er pretty bad, men jeg bruger den samme, og han havde den også. Han har også fået den før mig. Plus min lillebror har stået og slået til stikket hele tiden, så hver gang jeg sætter den i, sætter den sig ikke ordentligt i. Og nu hvor du lægger sgu på en 5. plads, jeg har vundet. Nu har jeg prøvet hvor jeg kun manglede det sidste jump. Når du kommer over til det der når du kommer over til det der sted, så bruger du leap. Ellers når du det. Det kommer på en 4. plads. Ja, det er også meget OP. Så kommer dit navn ikke til at stå i chatten over. Nej, det vil jo. Okay, nu skal jeg bare se mig. Nu skal det se mig. Jeg kunne ikke se dig. What? Jeg laver parkour nu, og ved du, hvor jeg er nået til? Nej, det er lorten. Nej, jeg er nået op til en. Der var endda noget. Der er ISIS. Fuck, han har sgu været alt for hurtig. Han er hacker. Nej, eller han er bare enten er en hacker eller på parkour. Der vi kommer. Go horse, den i wake. Når du starter, når vi lige er kommet ind i banen, så siger jeg bare velkommen tilbage. Vi spiller en Fohill. Det der var bare sådan en... Jeg var sådan prepare, fordi vi optager en lille smule, hvad vi sådan laver, for det begynder lige om lidt alligevel. Ja, vi spiller en Fohill, hvis ikke I hørte det lige før. Og jeg vil spille. Jeg nåede lige at høre. Hvorfor kan jeg ikke bevæge mig nu af? Det giver sgu da ikke mening. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Jeg kan se dig nu. I was blind. Douglas the Dragon. Man kan rent faktisk skade dragen nu, vidste du godt det? Ja, det vidste jeg. Der er ikke særlig mange, der bare tager den her vej. Nej, det er derfor, den er god. Med mindre man kommer ind i en bane, hvor alle tager den. Nå, det var rimelig dumt. Jeg er så frakobler min mus. Godt tidspunkt, ikke Nora? Ja. Yeah. Well good. Hvorfor skal den frakoble hver gang vi lige går ind i det der? Okay. Fuck that shit. Sej, jeg har lige fået sådan noget. Lava damage til skader 16. Fire damage til skader 1. Og fall damage til skader 7. Jeg døde lige. Gjorde du? Ja. Yeah. Du kom da i det mindste ikke på en 3. plads. Du kom i det mindste ikke på en 3. plads. Var det ikke sødt sagt, Nora? Jeg kom på en 5. plads. Hvor døde du egentlig henne? Derovre, det er når man har... Jeg lavede for parkour for der, hvor jeg var nået. Der ved Hvor jeg lavede parkour for der, hvor jeg er nået til. Og hvis jeg rent faktisk... Hvis jeg er snart nået derover til, hvor man kan bruge leap, eller hvor man kan hoppe ned i vandet. ISIS, hvordan... Du ved godt, ISIS... Jeg kender ISIS mega godt. Fordi han bruger sådan en... Han går ud på netherracket. Han er ikke i nærheden af dragen. Det er derfor han klarede True Hill. Jamen jeg har også en... Jeg følte ham hele vejen. Jeg hoppede i lavaen med det samme. Jeg følte ham hele vejen. Han klarede det hele. Uden hack. What? Okay. Og dragen, den rent faktisk kun lige nået ud af det der hul. Og vi klipper lige det her ud, fordi nu skal vi disconnecte. Hvorfor? Ja. Hvorfor? Jeg vil komme videre som always. Jeg skal lige vise jer en lille bonus.
Vi har stadig 400 med, som I kan se herude. Og ja, vi er på det sidste Jungle Islands og derovre. Og siden jeg kan gøre det her, jeg har op til find på. Vi er på det sidste Island. Man kommer op ad vandfaldet selvfølgelig. Så kører vi op her. Og I kan så bruge dobbelt jump til det. Men okay. Så er vi heroppe på det nummer 2. Hvordan er det? Ah, en 4 navn. Okay. Og så går man Der er en lever. så går man ind i det her hul, så falder man ned, og så står der Fatty Code Kite Snorlax It's Up. Og så kommer man herop, og nu Jeg har et screenshot. Jeg tog lige et screenshot af det, og man kan bare faktisk double jump. Hey! Jeg kan faktisk bare double jump. Helt seriøst, nu sidder jeg faktisk fast derinde. Jeg står man kan troll you friends like this. Hallo, vi er tilbage, og vi skal spille intro, eller bla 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 bla, så vi er tilbage nu. Om 4 sekunder. 3, 2, 1. Jeg nåede ikke at falde ned. Oh no, jeg kan ikke rykke mig. Hvorfor kan jeg egentlig ikke rykke mig? Nok fordi Douglas er en drage. Ja. Jeg troede ellers, jeg kendte Douglas så godt. Ja, Douglas for Batman. Ja, jeg vidste ikke, han var en drage. Han er hacker. Jeg tror sgu på, at Douglas er hacker. Jeg kan ikke både være. Jeg stopper den igen. Okay. Jeg kommer lige til at stoppe den ud. I stedet for bare at være med at pause. Så sorry for that. Ja. Det skal nok. Det her bliver nok en meget lang video at redigere. Især når jeg ikke lige ved hvad jeg nu skal. Redigere. Nå. I hvert fald. Jeg har alle de der videoer. Men i hvert fald, vi spiller en Dragon Escape, en Sky Island. En af de sjoveste. Og jeg failede med det lige på den der log. Ja, det gjorde jeg egentlig også. Whatever. Jeg faldt ned på loggen. Jeg klatrer. Du skal glæde dig til at se den her. Ja, det skal jeg. Og hvis du ser med, jeg tror det var Bente, der skrev noobs. Eller hvad er det nu? Ja, det tjekker jeg lige. Var det på en video? Jamen, det var inde på vores kanal. Jeg skal lige logge ind på vores kanal. Lol. Hvor står han noobs henne? Jeg skal lige ind på YouTube. I skal ikke lige have det der... De der reklamer, ja. Jeg har kun 3 subs på min gamle profil, men... No spoiler. Jeg siger ikke, hvad den hedder. Du selv finder ud af det. Og igen med en anden konto. Tilføj kolden 2. Spoileren er... I må ikke kigge i... hvad var det nu? I Minecraft-chatten. Det er hans gamle kanal. Du kan faktisk ikke engang se, hvad nogen skriver. Hvorfor? De er jo i gang med at logge ind på vores på kanalen. Hey, du må da ikke vise dem vores profil inde i det. Jamen det kan de ikke se, for jeg er stadig i gang med at optage i Minecraft. Jeg ser lige, hvad han hedder. Jamen jeg skrev altså det i Minecraft-chatten. Den... Berit Nielsen. Hvis du ser med, så lad være med at kalde os noobs. For det er vi slet ikke. Det er dig. Det var bare fordi, jeg optog den alene, eller hvad? Ja, det er kun derfor. Det er mig, der gør så vi ikke er noobs. Det er mig, der hele tiden kommer på 4., 5., 3., 2. og 1. pladsen. Nogle gange kommer på 10., 12. og 18.
Det er nok fordi jeg også lægger en lille smule. Selvom Man jeg kan ikke engang... Nora, Nora, op til fejl. Nora, ved du godt, hvad jeg sagde til sidst? 8. 18. pladsen. Er du ikke bare god? Du kommer på en 18. plads. Fuck, man har F8 på, når man gør sådan her. Ja. Nå, man gør hvad? Okay, Douglas er efter mig også. Oh my god, det er så Douglas er efter os. Oh no, Douglas er min bedste ven. Fuck, jeg fejler. Jeg tror, han var min bedste ven. Fuck, jeg fejler. Fuck, jeg fejlede. Nu jeg fejlede på det andet jump, på grund af, at jeg troede, man kunne løbe dernede, så man ikke ville til fall damage. Men det kunne man ikke. Jeg lavede også en meget fail. Wake me up. Nora, klipper vi ikke bare det her ud? Det behøves I ikke. Og jeg velkommen, og vi spiller også Skylanders, som I nok kan se. Ja, prøv at se der, Douglas. Jeg troede, han var min ven. Det var også min ven. Men han drikkede sådan en potion, så han, ja. Pelshair Dragon. Ja. Det er nok derfor, han ser ud som en dragon. Ja, men han har stadig sit, sit dejlige smil på sig. Jeg skal lige nu se det smil en gang. Du skal hans dejlige smil. Du skal have et screenshot af det. Han har altså ikke det smil længere. For mig har han det, for det var altid sådan, han smilede til mig. Bare sådan munden åben. Ja, men Nora, jeg fik også lige et billede, sådan han smilede til mig. Hvis du kigger i Skype, så kan du se det bagefter optaget. Okay. Okay, jeg skal lige vise jer Douglas en dejlig smil. Hvis den lige gider at load. Ja, der er han. Yay! Når han åbner munden, så er det bare sådan mama poker face mama my poker face. My poker face. Åh ja. Jeg rider på Douglas. Jeg rider på Douglas. Fuck, jeg rider på Hey Douglas, jeg skal lige tage et screenshot af dig. Douglas, kan du høre mig? Jeg skal tage en billede af Douglas. Ej, seriøst, Douglas. Jeg tager et screenshot. Jeg tager mange screenshots. Jeg skal Screenshot for the win. Douglas, kom nu her. Fuck next. Du er ikke særlig god. Nej, Douglas. Okay, nu skal jeg ned og tage et billede af Douglas. Ups. Jeg tog lige et screenshot her. Ja. Der er Douglas. Nej. Hej. Ja, vi er jo Team Gamerpie, som nok har set på vores banner og vores billede. Der kan jeg jo se vores ord. Og ja, vi ses I næste video.